Der er mange, der er verdenskendt, og sikkert lige så mange, der gerne vil være det. Men hvem er egentlig verdens og Danmarks mest kendte person overhovedet? Internetkyndige har fundet svaret, men hvem tror du, det er? Torben Schou tog på jagt efter gode bud. Det er måske lidt ukendt for nogen at skulle finde frem til de mest kendte i Danmark. Ej, det ved jeg sgu ikke. Det er et godt spørgsmål at spørge om, Henrik Kvickly. Ja, i hele verden. Men nu er der hjælp at hente, for en ny amerikansk undersøgelse har via verdens største leksikon på nettet, Wikipedia, fundet frem til de absolut mest kendte. For at være verdenskendt skal der være mennesker i 25 sprogområder, der skriver en biografi. Men for at du kommer op på ranglisten, skal der være nogen, der læser biografien på alle disse sprog. Og den, der er allermest kendt af alle danskere, er... Peter Smeichel, jeg ved det ikke. Forkert. Dirch Passer. Heller ikke rigtigt. Det vil jeg tro, H.C. Andersen han var. H.C. Andersen er opført med biografier på 103 forskellige sprog i Wikipedia. Og disse biografier er blevet set over 14 millioner gange. Der er også 2 gamle drenge på 2. og 3. pladsen, astronomen Tycho Brahe og forfatteren Søren Kierkegaard. Og så er der en bid ned til den mest kendte nulevende dansker, ja, nemlig Gud bevarer Danmark. Hendes kongelige højhed, ja. I alt 103 kendte danskere er med på listen over verdens mest kendte, og her nogle andre tilfældige nedslag. Tidligere statsminister Anders Fogh, nummer 62, en anden eks-statsminister Lars Løkke som nummer 81, lige foran den nuværende Helle Thorning nummer 82. Listen er speciel i forhold til andre kendislister. Den er en slags folkets, eller i hvert fald netfolkets liste. Det er ikke nogen kanon. Det er folk rundt omkring i verden, der synes et emne eller en person er interessant nok til, at de bruger deres fritid på at skrive et opslag i Wikipedia. Og hold nu fast, for her kommer en masse af de andre danskere på listen. Og mens I ser dem, kan I tænke over, hvem der er den mest kendte i hele verden. Ja, så er tiden kommet til den mest kendte i hele verden. Obama. Nej. Er det ikke rigtigt? Så kan det være Martin Luther King eller sådan noget. Forkert. For Aristoteles er nummer 1, Platon nummer 2, og på 3. pladsen Jesus Kristus.